Så da jeg satte mig for at gøre en forskel i Afrika, så var et af målene også at lave en meget simpel test, som kunne virke som sådan en slags krystalkugle, hvor man kunne se ind i patientens fremtid. Så vi har en idé om, hvor syg er patienten, og skal patienten have behandling, og kan vi sende patienten hjem. Jeg kører bare derudad her igennem Guinea-Bissau, som jo er et fantastisk land at være i. For mange andre steder i Afrika, så er vi jo plaget af en ordentlig omgang infektionssygdomme. De her er kommet ind og fået taget blodprøver, nu tager vi blodprøver, og så kører vi over på laboratoriet med dem, og vi så analyserer for, hvor godt deres immunforsvar er, og vores behandling virker. Good afternoon, Vijay. Good afternoon. How are you doing out there? Good afternoon. Good afternoon. I like all kinds of music, but with this band I play in Guinea-Bissau, it's rock music. Jesper har sgu altid hjulpet mig rigtig meget med at komme til alle koncerterne, høre musikken og diskutere den, invitere alle sine studerende, sørge for, at der er mennesker. Og jeg tænker, nu må jeg jo hellere hjælpe ham lidt også. Man kan sige, hvis Jespers opfindelse super kommer til at redde menneskers liv, det vil bare være, det vil jeg synes var fantastisk, ikke? Ladies and gentlemen, please welcome from the country of Denmark, Danish Cream. How low can you go? Do you really want to know? When you work in some of the poorest countries in Africa, it's very easy to see problems. But if you work with HIV and TB and you work in a hospital, what you see is a lot of people come to the hospital every day. You have maybe one doctor for every 1,000 patients. And when there's a need, there's a call for a new invention. We set up to make a test that would identify those patients who came to the hospital and who had a very high risk of dying when we sent them home. Det her supermolekyle, det er et molekyle, som cellen bruger til at tale med andre celler i kroppen. Det råber højt, og det siger, hey, der er problemer over det hele. Så vi har lavet den her meget simple test, så får vi et indtryk af, om der er noget galt. Og hvis der er noget galt, så skal vi finde ud af, hvorfor der er noget galt. Der er en, der er over 20. Det er noget skidt. Det er det virkelig. Hvis testen bliver mørk, det vil sige, at man har meget sukker, så har man meget stor risiko for at dø inden for meget kort tid. Og når vi ved det, så kan vi tage os om de mennesker, som vi ved har en meget høj chance for at dø, og give dem alle de her ekstra undersøgelser og reducere den alt for store mortalitet, vi har i den her patientgruppe. Den gode nyhed, kan man så sige, det er, at den kære punkmusiker Bjørn Vedø, han ligger rigtig fornuftigt, så jeg tror, vi får glæde af hans musik i lang tid nu. Det håber vi, ja. Så det er jo godt. Jeg håber da, at Jesper kan bruge vores lille bidrag til at få en lille smule mere opmærksomhed omkring hans produkt. Det var fantastisk. Tænk hvis vi kunne komme til at redde så mange liv, eller skabe bedre liv, kan man sige. Ikke? Punk rock. Det var sådan har jeg ikke levet forgæves.
agurker og tomater, mælk og sukker, rødvin og dessert, en Netto lukker. Kigger på listen, og så der får et overblik. Fokuserer, tænker på dig et øjeblik. Du er en person.